Kæft, mand, nu starter det, hva'? Det er jo sådan en mega splads ud i vandet. Hvad, så du den sidde nede i kanten? Ja, jeg så den, den smuttede bare ud for mig. Øj, så går koncerten i gang. Hvad er klokken? 9:45. Og vi har 15. maj i dag. Og de er også derovre nu. Ej, hvor sjov. Prøv at se, hvad jeg kan se nu. Hvad med den der? Ser fedt ud, når de dykker. Ja. Hey, den sidder den nu stadigvæk. Ja. Kan du se, hvor den er henne, den der? Den her. Men den, der er en lige her foran os, der sidder og knækker rigtig højt. Ja, det er utroligt, jeg kan få øje på den. Hallo. Jamen, det kan være, at jeg lige er for en der. Jamen, hvor fanden kan den være? Er det rigtigt? Sygt her med. Skal vi tage den her fra den her længere? Kæft, jeg er højt, selvom vi står så tæt på. Ja. Hold lige op med det. Vi tager dig ned under jorden. Hold kæft, en koncert. Det er helt vildt, det her.